robotdemonstratoren her til Danfoss er jo et demonstrationsprojekt, vi har lavet i det store EU-projekt SME Robotics, hvor Danfoss Drives og Teknologisk Institut arbejder sammen om at finde en moderne løsning til, hvordan de kan aflaste produktionen hos deres produktionsmedarbejdere. Altså det, vi har fået ud af at være med i SME-projektet, det er, at vi har kunne lege med grænserne for, hvad vi kan automatisere. Vi jagter hele tiden højere produktivitet, og vi jagter hele tiden et bedre arbejdsmiljø. Så de processer, som vi i traditionel forstand har haft svært ved at lægge over på maskinerne, det kan vi nu se en mulighed for at gøre. Og slå to fluer med et smæk, kan man sige, nemlig at vi fjerner noget af det belastende arbejde, samtidig med at vi højner vores produktivitet. Den type produktion, de har her hos Danfoss, er jo, hvor vi ender med et produkt, der kan have en rigtig stor variation. Det sætter nogle rigtig store krav til den fleksibilitet, der er på robotløsningen, og de ting, den kan. Til løsningen her bruger vi en kollaborativ robot, og fordelen ved det, det er både, at den har nogle indbyggede funktioner, der gør, at sikkerheden kan være i orden, samtidig med, at du har en uafskærmet robotløsning. Derudover så har den indbygget nogle kraftstyring, som gør, at du kan lave en montage med samme behendighed, som en produktionsmedarbejder ville kunne. Når vi så udover det har lagt et avanceret vision-system på, så har vi faktisk næsten hele den værktøjskasse, der skal til for at være lige så fleksibel og lige så produktiv som en produktionsmedarbejder. Nu får vi muligheden for at gå ind og lave nogle delprocesser, hvor vi har robotten til at lave nogle kritiske processer, vi har operatører til at måske præparere emnerne og lægge dem frem til robotten. Der er nogle processer og nogle aspekter i det her, der gør, at vi kan gå ind og sammenligne de der faktiske emner med nogle CAD-modeller, vi kan genkende det, vi kan lave delmontage, vi kan flytte montageplanen under montage og sådan nogle ting, som vil være kæmpe fremskridt i forhold til det, vi har kendt før. Det nye ved den her løsning, det er selvfølgelig, at vi har et komplet robotsetup, hvor vi har fleksibilitet både på sikkerhed, både på kraftstyring, på følesansen og på visionsansen, men også at vi arbejder ned på, hvor produktet rent faktisk ligger på en vogn, der kan flytte sig. Så vi er jo nødt til at håndtere en rigtig masse tolerance i position af emnet, da den jo rent faktisk kan stå for mange forskellige steder under produktionen. Og det er jo noget af det, man har behov for at kunne automatisere processer, hvor tolerancerne er indrettet til menneskelige produktionsmedarbejdere. Der flytter ting sig, og det har nogle store tolerancer, og det demonstrerer vi i den her sætning.